Det her, det er den nye Knaus Sydvind 540 UE, og det er en 2022 model, som vi kan se her. Og de får så også med sorte kantlister. Og Knaus får så også med lyse grå, jeg ved ikke lige hvad de kalder farven, sideplader. Så du kan vælge mellem de lidt grålige og de hvide og sorte kantlister, når du bestiller. Men lad os lige prøve at gå ind og kigge på den. 540. I foran af vognen her, der er sædegruppe, rundsædegruppe, og så er der jo, som Knaus altid er kendt for os, masser af vinduer, tavlur, så der er meget lys her i sædegruppen. Og overfor indgangen, der har vi køkkenafdelingen, og den her er der en del ekstraudstyr. Der er M-hætte, der er ovn i, og modsat er der lige ved indgangsdøren, der er der TV-holder og skabe, glasskabe. Og vi kan lige fortsætte her med toilettet. Skabe, hylder, spejl. Pæn plads, må jeg sige. Og så har vi køleskabet, en stor frostboks. Det er tæt fort. Praktisk bakke i bunden. Sidder godt ud for køkkenet, når man står og skal have fat i noget. Tro med varmeovn, blæservarme. Garderobeskab. Og så er der soveafdelingen. Skal man lige lægge mærke til tagluen derop. Aflang tavlue. Skabe hele vejen rundt. To enkeltsenge. Og der kan trækkes ud lameller. Og der følger madras med, som ligger herover, så du kan lave en stor dobbeltseng. Så kan der godt ligge tre personer. Det er måske barnbarnen, der er med på ferie. Det er selve soveafdelingen. Der er nogle praktiske hylder her i hjørnerne. Eller det hjørne herover i hvert fald. Skydedør til at lukke for. Stort spejl. I højden i hvert fald. Garderobe. Tavlue igen her. Og så kigger vi lige op i forinden, op i sædegruppen. Knaus Sydvind 540 UE. Og det er også i 60 års modelserien, deres jubilæumsmodel.